Gary McGovern, som er Land Rovers chefdesigner, har sagt omkring Veluren, at den vil bringe nye dimensioner af elegance og modernitet til Range Rover-brandet. Hold nu kæft, Gary. Hvorfor nej, mand? Altså, Range Roveren har altid været rigtig fint. Der er ikke brug for flere forskellige versioner af dem, fordi den første var helt fint. Det her, det er bare mere salg. Marketingafdelingen har fået alt for meget at skulle sige. Nothing to me. E-boys like you every dinner. I don't believe what you preach. You're just a rookie beginner. Hang out with boys in the street. Like that will make you a winner. I don't believe what I see. Why are you wearing gold? You're nothing more than silver. Så er der nyt fra Mumbai i Indien. Ja. Tata Motor Group, som ligger i Mumbai, har lige introduceret den fjerde Range Rover i mærkets historie, nemlig Range Rover Velour. Den hedder det samme som danskernes foretrukne du, deres nytårsdu. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Men altså, det er sgu en pæn bil. En Range Rover Velour placerer sig mellem en Range Rover Evoque og en Range Rover Sport, og det er endnu et produkt, som verden ikke har brug for. Fordi udover at der er nok Range Rovers, så kan man heller ikke bruge den til noget, fordi det er en coupé SUV. Altså, det er en SUV uden plads, fordi jeg taget hælder, så det skal se sporty ud. Så, ja. Vi har været igennem det mange gange før, det her. Jeg siger det bare. Navnet Velar, Range Rover Velar, det stammer faktisk tilbage fra den originale prototype af Range Roveren fra 60'erne. Designteamet ville gerne holde det hemmeligt for omverdenen. Derfor kaldte de det Velar. Og Velar er et latinsk ord for dække, cover, ligesom en du af velour. Velour er et stof, som fortsat er lidt ukendt for mange, selvom det allerede har været på markedet nogle år. Og så er der det bedste. Prøv at høre her. En 6-cylindret dieselmotor, det er lige præcis det, en Range Rover skal have. For de folk, der går ud og køber en Range Rover SVR, eller en Mercedes Geländewagen G63, eller en Audi RS Q8, med store V8 benzinmotorer, det er de samme folk, som ikke betaler moms, eller er rockere. Det er folk, der ikke har forstand på biler. Simpelthen, fordi undervognen er så hård for at kompensere for den der voldsomme motor, at du får en frygtelig køreoplevelse hele vejen igennem. Du kan ikke køre offroad med dem, fordi dine udstødninger skraver på. Der er ikke specielt meget frihøjde, og du skraver dine carbonlister, bare der er en lille smule græs. Hvad er meningen? Altså kom nu! Og det er en sygdom i bilbranchen, og folk forstår ingenting. Altså, hvorfor tror I, at lastbiler har dieselmotorer? Hvorfor tror I, at traktorer har dieselmotorer? Hvorfor tror I, at fucking majtærsker har en dieselmotor? Fordi den er stor. Det handler om moment og god brændstoføkonomi. Hvis I synes, fronten er pæn, så er jeg enig. Det er noget af det pæneste Range Rover nogensinde har lavet. Og så er der interiøret. Det er koldt udenfor, men det er dejligt at være herinde. For det her, det er Range Rovers nyeste infotainment-system. Deres helt nye display. Alt er digitalt. Alt er touch. Og her sidder to 10-tommers touchskærme. Her kan du styre din navigation, og hernede kan du styre dine terrængående køreegenskaber. Det er svært at finde ud af. Altså, du kan få klippet kørekortet for at sidde på din telefon, hvilket er fuldstændig rigtigt. Det skal man ikke, for det fjerner opmærksomheden fra vejen og andre bilister. Det er fuldstændig sindssygt. Don't touch it. Men har I set, hvad der foregår hernede, hvad man kan, mens man kører? Hvorfor giver det ikke klip i kørekortet, når man skal vælge, hvilken massagefunktion man gerne vil have? Der er 10. Du kan vælge, hvilken side af nakkestøtte, der skal massere dig. Altså overdriver jeg? Nej, overdriver jeg meget, hva'? Nej. For jeg ved da godt, at man ikke skal sidde og læse om græs, grus, sne-programmet, mens man kører på Fyns Motorvej, som er kedeligt.
Det må man ikke. Men bare det der med, at du skal indstille din varme i sæde, eller varme i kabinen, eller hvilket terrænmode, så er det fandme samme knap. Så skal du igennem forskellige modes. Så er det klart, at du kører galt, når du skal sidde og fokusere på alt det her. Der er brug for lovgivning på det område her. Det vil jeg sige. Det er der sgu. Ellers er kabinen ekstremt lækker, som du vil forvente fra en Range Rover. Alt er i højeste kvalitet. På nær lige det her heroppe her. Det føles lidt noget lort. Men det er også fordi, det ikke er en autobiography. Der mangler lige det her. Men ellers er det rigtig godt. Og hvis I ikke vidste det, så kunne man faktisk spække den her bil her med en uldkabine. Ja, I hørte rigtigt. Uld. Uld fra får. Fra det danske firma Kvadrat, som ligger oppe i Ævletoft. Det er den by, der har flest bodegaer på indbygger. Men de laver altså også uldkabiner. Koster 50.000 at få uld i sin kabine. Jeg vil helst betale 50.000 for ikke at få det. Men det er muligt. Range Rover Velour er bygget på samme platform som Jaguars F-Pace. Det er bare en langt mere raffineret version, og det skal det sådan set også være. Designerne siger, at det her det er den mest asfaltorienterede Range Rover nogensinde. Det siger de så hver eneste gang, der kommer en ny model her. Men jeg må sige, at den kører godt. Okay, det er en mærkelig betragtning det her, men blinker lyset slid er en fugl, der hakker på en rode. Jeg har aldrig hørt noget, der er så skide irriterende, men man har jo ikke lyst til at dreje. Prøv at høre her. Det kan man altså godt blive træt af. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det er næb på glas, det der. Næb på glaslyd. So fucking weird. Hvorfor gør man det? Jo nyere en bil er, desto sværere har... Oh, fuck, man. Så sindssygt det der. Jo nyere en bil er, desto sværere er det at finde ud af, hvordan man kører den. Altså, måske ikke det der med at trykke på speederen og bremse, det finder man hurtigt ud af. Men det der med at indstille ting, altså lige nu, der er mit display bare en bil, der kører ud i ørken. Kan I se det der? Det er bare det, jeg har. Og så over i venstre hjørne er der bare, og jeg kan ikke finde ud af, hvordan man skifter det. Så skal man ind i sit display. Okay, det er det der. Så kan man vælge mellem, hvad vil jeg gerne have? Vil jeg have to skiver? Man kan også få fuldt... Ja. Hvem er det, der bruger det her? Som jeg sagde tidligere, så har Land Rover sagt, at det her det er den mest asfaltorienterede Range Rover, de nogensinde har produceret. Altså, hvad fanden er SVR'en så? Er det ikke også en rimelig meget asfalt? Oh my god. Lad os lige prøve at putte den ned i dens dynamic mode. Den hedder jo endda dynamic, så et eller andet dynamisk må den vil være. Og der skal man så væk fra klimastyring og ind i bil her. Og så skal man trykke væk fra normal kørselsmode og ind i dynamic. Og så kan man lige sænke undervognen en lille smule også der, så den bliver lidt mere firm og whatever, ikke? Okay, lad os lave 0-80. Det er måske en lille smule interessant her, fordi der findes en benzinversion, som hedder P380, selvfølgelig har 380 heste. Den er 5,3 fra 0-100. Men jeg har fået at vide, at det ikke er rigtigt, at dieselen faktisk er hurtigere. Lad os lige prøve. Building up the torque. Go. Ja, hurtigt går det sgu ikke. Men det passer nok meget godt. Kæft for lyder, hvor kæft for lyder en diesel dårligt. Det var helt sindssygt. Hvis man kender lidt til Land Rover og Range Rovers infotainmentsystemer fra, ja, fra 5 minutter siden, så vil man vide, at det der var før det her, var noget af det mest pivringe industrien overhovedet havde at tilbyde folk. Det var pixeleret, det var langsomt, det var bare mega dårlig kvalitet, og hvis der bare var en lille snært af sol på himlen, så kunne man ikke se en skid, fordi alt reflekterede i det. Her, der har de ordnet de ting der. Klarheden på skærmene er voldsomt bedre. En massiv upgrade. Trykfølsomheden er også rigtig, rigtig god. Det er ikke som på en Mercedes EQC, det er ikke som en Porsche Taycan, men altså, det er fra Indien, mand. Det er sgu godt. Ej, det var racistisk sagt, det der. Men jeg mener det. Land Rover handler om terrænkørsel. Det har det altid gjort. Og jeg vil sige, der er lidt for meget luksus og for mange gadgets over det her. Måske lidt for lidt off-road potential her, fordi altså, der er ikke noget lavgear, du kan heller ikke låse dit centerdifferentiale. Men du kan få massage lige på midt på ballen og lidt i halsen også. Så det kan man jo, ja, jeg ved det ikke. Men der er én ting, der skuffer mig en lille smule. Fordi da jeg trådte ind i den her Velour her for første gang, der lagde jeg mærke til, at drejeknappen, hvor du vælger dine forskellige terrænmodes, er forsvundet. Den, der altid har siddet på Discovery'erne og på de store Range Rovers. Altid. Den er væk. Nu er der sådan en gearknap her fra Ford. Det er det eneste, der er tilbage. Nu skal man vælge sin terrænmode her. I den her infotainment-skærm her, hvor det hele er touch. Sand, og det synes jeg er lidt sjældløst.
luftundervognen fra indiske Jaguar Land Rover. Det kan de sgu finde ud af at lave. Det kan de altså. Det er meget, meget dejligt, og den sluger alle ujævnheder. Man lægger ikke mærke til, at man kører bump. Meget, meget fint. Og så er der også lydniveauet herinde, altså støjniveauet. Shit, det er stille, altså. Køber 21 tommer Buren G-fælge den her, men altså, der er intet larm udefra. Fuck, der er mange højtalere. Hele bagdøren er bare en stor højtaler. Jeg vil egentlig gerne spille noget musik for jer, så I ligesom kunne høre, hvor godt det var, men det må man ikke for YouTube. For hvis jeg nu for eksempel trykkede på det her nummer her mere end 5 sekunder, så kunne jeg blive banet, fordi det er forkert rettigheder. Jeg har ikke rettigheden til det der lortenummer der, hvilket jeg i og sig også er glad for. Lad mig lige vise jer en ting, som er lidt interessant. Det er den her konsol her. For når bilen er slukket, når du træder ind inden for første gang, eller lige skal vise din nye kæreste, at du har en fed bil, så kommer hun ind til det her. Det ligner en bil, der ikke har noget udstyr overhovedet, indtil du tænder den. Og så læg mærke til den øverste skærm, den bevæger sig. Krademe. Den vipper lige mod dig. Her, der kan du hæve og sænke din bil. Luftafsøgning selvfølgelig her. Det er til offroad mode. Det er til køre hurtigt på strandvejen mode. Og det her, det er det, man normalt vil bruge. Og så har du dine tre forskellige offroad modes. Græs, grus og sne. Se, et lille fint bjerg. Og så er der nummer to, mudder og hjulspor. Man kan mærke, hvordan luft under vognen allerede begynder at hæve sig lidt her. Og så er der sand, et lille ikon med en kaktus. Så har den også en lille knap hernede ved siden af traction control systemet. Den hedder HDC-knappen, Hill Descent Control. Den kan du trykke på, og så kan din bil hjælpe dig med at køre ned ad en bakke. Det kan man i for sig også godt selv. Men altså, hvis man ikke kan finde ud af det, så kan bilen også hjælpe. Ligesom med alle andre SUV-coupéer, så er der ikke plads til en skid i den her bil her. Har du tre børn, så skal du ikke have sådan en bil her. Fordi der er kun plads til to på bagsædet. Så hvis du har to rigtig gode venner og en lækker dame, så er det bare afsted til Val d'Isère. Fordi det er lige det, den kan. De sidder lidt... Det er det, de kan. Ej, for helvede, det lyder dårligt. Altså. Range Rover vil lege et sving. Hvordan går det? Det går fint. Det går faktisk udmærket. Den er ikke lige så skarp som en Porsche Macan. Men altså, er bedre end en Defender. Meget. Men er der en ting på veluren, som jeg har rigtig, rigtig svært ved, så er det de her dørhåndtag her. Det er meget populært på eksklusive biler, at dørhåndtagene forsvinder, når man låser bilen. Og det er i og for sig også fint nok, men når jeg trykker på det her dørhåndtag, så minder det mig om min farmors begravelse, for det kommer til at ligne en kiste. Prøv at se her. Altså, det er håndtagene til en kiste, det her. Det er ikke pænt. Det er det ikke. Fanden, jeg bliver ked af det her. En ting, som man kommer til at sætte rigtig meget pris på, som i og for sig ikke er en særlig eksklusiv ting, det har du også på den billigste Ford Fiesta i verden, det er varme i forruden. Det kan måske godt lyde fuldstændig ligegyldigt, men normalt er det sådan, at biler har varme i bagruden, altså varmetråde i bagruden. På Range Rover. På alle Range Rover, der har du varmetråd i forruden. Det vil sige, at du er rigtig sent skid, når det er lyst, fordi det bliver lidt visuelt mærkeligt. Men altså, når der er frost, så trykker du på knappen, så går der 30 sekunder, og så er din rode frostfri. Det er sgu meget godt. Okay, vil du gerne have en SUV, som ikke har noget plads, så er konkurrenterne Macan, Mercedes GLC Coupé og BMW's X4. Jeg havde nok taget den her, vil jeg sige. Altså Macanen er også ok, men altså som en hverdags cruiser, så er Macanen lidt for hård og lidt for sporty og kan overhovedet ikke køre offroad. Der synes jeg faktisk den her er behagelig, brugbar med den rigtige motor og kan køre offroad, hvis det altså hvis du skal så bruge det. Er bedre end alle dine konkurrenter. Fordi det her det er en ny bil, så hjælper den da også med at ikke at køre galt. Har selvfølgelig alle de der sikkerhedssystemer der, så du kan ikke ramme nogen, hvis du gerne vil. Det bremser hele tiden, det er skide irriterende. Men den har også en meget insisterende lane keep assist. Det må jeg sige, altså den er virkelig meget aggressiv. Jeg har aldrig nogensinde oplevet en bil, som hiver så hårdt i rattet, hvis du vil ramme de hvide streger. Ligesom at køre med en meget fuld ven. Tak fordi I så med. Bilen står på lager til direkte levering der. Du kan kontakte Jesper for eksempel, hvis du gerne vil have den her bil fremvist. Nummeret står nedenunder, linket til bilen står nedenunder. Tak fordi I så med. Det var virkelig kedelig review det her, men altså det skulle også lidt en kedelig bil.
Why you calling me honey? Why you show off your money? Wave it like it's a tissue. Baby, this is your issue. I'm not falling for bullshit.